Og velkommen til endnu en video op på min kanal. I dag så lægger jeg en video op her efter en lang tids pause. Men som jeg også sagde i min tidligere video her for 2-3 uger siden, så var det fordi at min telefon plus meget kameraet kunne ikke vende. I kan også se, at jeg har fundet med mit gamle kamera. Men kameraet kunne simpelthen ikke vende. I kan se nu, flot baggrund også. Men ja, kameraet kunne ikke vinde, så derfor så fik jeg en helt ny telefon. Det er som min gamle telefon der, men jeg fik en helt ny telefon. Det er også derfor jeg har den der. Jeg har to bokse lige her. Det her var så min det er så den anden, eller den anden boks jeg får, og det var så den første boks. Ja. Der er ingen grund til, at jeg ligesom åbner den her, så jeg var der inde i, for det gjorde jeg. Det har jeg jo ligesom gjort, jeg havde en ombøjning af den her telefon. Og det kan jeg også gå tilbage og kigge på. Ja. Men kort sagt, så var problemet, at jeg sagtens kan have den i det her mode. Ja. Jeg kan sagtens have den i det her mode. Men når jeg vender den om, så kunne jeg ikke have den sådan her. Nu kan jeg lige se kæden. Sådan der. Ja, sådan her kunne jeg ikke have den. Yes. Og det var ligesom det, altså der var noget galt her med mekanismen, så den ligesom ikke kunne vende. Og det kan den så godt nu. Og igen, det var sådan en fejl, og det er derfor jeg skulle have den ind og få lavet de her 2-3 uger. Og det er derfor jeg ikke kunne optage. Ja, men jeg håber at I kunne bære over med den lidt lange ventetid. Og så nyde, at jeg er tilbage igen og laver en masse god content til jer derude. Så jeg håber I nyder det og ser frem til en masse god content og gode videoer herfra. Jeg har også jeg skrev faktisk også en besked, eller jeg lagde faktisk også en besked op. Jeg ved ikke om nogen af jer har sikkert har set den, om hvilke videoer jeg kommer til at lave, og hvilke videoer I i hvert fald kommer til at lave. Ja, som blandt andet indebærer noget om en ny energidrik, der kommer, som jeg ligesom tester. Yes. Og det kan I så alle sammen se i fremtidige videoer, hvis du subscriber og liker den her video og trykker på den lille klokke ved siden af. Så kan jeg sige, at jeg håber du gør det. Og du nyder en fantastisk dag derude. Det gør jeg i hvert fald. Og så kan jeg sige, at vi ses. Og på gensyn i næste video. Hej.